Hej så alle sammen. Eller, Hej til alle sammen. i dag skal jeg vise mit gaming setup, fordi jeg fik inspiration fra den her gode YouTuber, jeg har fulgt gennem mange år. Christian Rosenfeldt. Big shout out to you, my friend. Ja, min væg her. Jeg starter med. Den er skyde på, den er omkring 3 meter tyk. Holder virkelig lyden ude, når jeg skal spille min guitar. For det kan jeg jo, ikke? Og så lad os bare gå i gang. Her er stående min Roland Mini. For det kan godt være, at det ligner noget slut sådan lidt før Kristi fødsel, vil jeg tro. Det er det faktisk ikke. Det kan godt være, at den er lidt handicappet, men den er faktisk fra slut 80'erne. Det samme er mit voks herovre. Det har virkelig reddet mig gennem mange situationer. Mange triste, deprimerende episoder. Jeg støtter det. Jeg kan ikke takle nok. Her er en sportstaske. Fremlæg det. 2 kroner. Kom herover til min gode ven Mr. D-Link Router. Har virkelig bare givet mig net rigtig mange gange. Giv mig net altid. Herover. Kom herover til min guitar. Min Prestige 1590. Wow. 12.000 kroner. Lige det der, ikke? Det er den, jeg sidder og indspiller på, når jeg sidder og laver intromusik, eller når jeg sidder og indspiller andet form for musik, som jeg selv laver. Det er rigtig for lidt. Så, som I ser her, det er sund mad. Videre. Vi har mit headset her. Nu kommer vi til det gode guf. Headset. Mit Creative Sound Blaster. Ikke? Det står lige der. Sound Blaster. Og så er det Arena. Der står Silence der. Det er min Arena Surround. What? Ja, jeg tror jeg købte den for noget af dine 800 kroner. Og jeg vil bare væk fra de der standard SteelSeries og alt det SteelSeries er godt med Razer og sådan noget. Men jeg er positivt overrasket. De er så fede. Rigtig gode. Så har jeg min G400 Logitech mus. Super smuk. Lige sat noget herunder, så den glider bedre. Så når jeg gamer. Min læsbrætter. Fuck dem. Mit Razer Lycosa tastatur. Og nu har jeg faktisk snakket med mange af mine venner. Og det er sådan, at vi blev enige om alle sammen, at Razer Lycosa er så meget federe. Hvis du tager, der plejer at være sådan en plade på. Så tager jeg den her plade her, ikke? Og så bare piller lortet af. Det skal bare væk. Så er meget federe. Det virker. Jeg har 2 monitorer op. Jeg har min 32 tommer fladskærm TV samt med min standard monitor her, som jeg plejer at bruge. Jeg kan godt lide det med 2 skærme. Det er bare sådan et overblik, ikke, hvis du forstår. Jeg har min PlayStation stående til her. Kører også til min 32 tommer fladskærm TV. Det er bare så smukt, ikke? Så har jeg mine 2 musikmaskiner her. Min Pod 2.0. Og så har jeg min Drum 880 her. Det kunne ikke være sagt smukkere. Så har jeg min Squier guitar her. Det vil jeg også lige vise, fordi den er bare for lækker, ikke? Så er der interesseret. Det her, det er en DualShock. Ligesom alle andre i verden. Fuck it. Og dernede har jeg min stationær stående. Min hjemmebyggede stationær. Men heldigvis med, vi smed det. Jeg tror det var 12.000 kroner i den for sådan 3-4 år siden. Men den fungerer stadig. Det er bare perfekt der, ikke? En højtaler. Fuldstændig lige meget. Mit super seje webcam. Jeg tror vi fik rundet den rimelig godt. Så vil jeg sige farvel herfra.